Ja, jeg har været her 21 år, og det er jo mange forskellige ting, der farer igennem studierne her. Men da vi hørte, at Carsten Overskov skulle komme med det her projekt, så lød det så spændende, så der var lidt rift om at komme med på det. Og som sagt har jeg været med fra starten, og jeg har været med på alle modeloptagelserne, noget som vi ikke har gjort så meget i før herinde. Og vi er blevet klar over, at det kræver enormt meget af udstyret. Det kræver præcision af en størrelsesorden, som vi slet ikke har kørt med før. Det startede med, at, at jeg ledte efter en rigtig idé til noget, jeg kunne lave. Og det var der i 1981, i sommeren 1981. Og der var flere ting, som jeg tænkte på. Noget af det vigtigste, det var, at jeg vidste, at vi her i Danmarks Radio havde Søren Buus og Tanja Lauritsen på dukkeværkstedet. Og jeg vidste, hvor dygtige de var. Men jeg vidste også, at de ikke rigtig fik de muligheder for at vise, hvad de kan. Og de gik også med nogle, måske med nogle drømme om, hvad de gerne ville og sådan noget. Og det passede meget godt med det, jeg gerne ville. Så jeg tænkte, hvis du nu byder dem på noget med rumskibe og eventyrverdener og bjerglandskaber og ting og sager, så får jeg noget fremragende, fordi de mennesker ville glæde sig til at lave det, og glæde sig over at lave det. Ja, det har jo også vist sig at være fuldstændig rigtigt. Jeg har ikke noget imod at lave noget, som børnene umiddelbart synes er lækkert at se på, og som er attraktivt og lokkende. Marts 1983. Tanja er i gang med at skære i plastik. Langt senere skal det stykke plastik blive en del af den store kirke på planeten Pietas. En del ud af mange hundrede. Alting ser stille og roligt ud på værkstedet. Men der er kun en måned til optagelserne skal starte. Og foreløbig er der ikke noget, der ser ud til at være færdigt. Et andet sted, i samme værksted, er Søren i gang med hovedet til en destroyer. Et af Barry Slisk. Det startede med, at Søren tegnede destroyeren, så modelsnedkeren kunne gå i gang med at lave en træform af destroyerens krop. Når vi havde denne form, kunne vi støbe lige så mange destroyerkroppe, vi ville have. Mærk til sugehullerne, der går tværs ned igennem formen. Man lægger en stor plastikplade ind i maskinen og anbringer sin træform nedenunder. Så sætter man varmen til. Og plastikken er blevet blød og har lagt sig ned omkring formen. Men den slutter ikke tæt endnu. Vi starter vakuumsuget. Den bløde plastik er suget helt ind til formen. Nu behøver vi bare afkøle plastikken, så den bliver hård igen. Og vi har en perfekt afstøbning af destroyerens krop. Men i dag, en måned før optagelsen skal starte, har Søren for længst monteret kroppen. Det drejer sig om i dag, er kæberne. Vil det lykkes at få kæberne til at gå op og i ved hjælp af radiofjernstyring? Eller bliver vi nødt til at lave et besværligt snoretræk i stedet for?
Det virker. Men der er langt igen. Destroyeren skal males. Kanontårnet mangler, og der skal lys i øjnene. Og der er kun en måned til, at det hele skal være klar og se sådan ud. Da vi havde kastet forskellige idéer på bordet, så gik jeg hjem og lavede det, vi kalder en synopsis, det vil sige en gennemgang af handlingen. Uden, altså ikke et rigtigt manuskript, men sådan en kort gennemgang af handlingen. Det blev jo ikke så kort en dag, fordi jeg tror, den fyldte 80 sider eller sådan noget. Og så skete der det, den ville de ikke have. Den forkastede de. Søren og Tanja op fra dukkeværkstedet. Carsten kom til os med et manuskript, som vi ikke umiddelbart var helt vilde med, fordi vi synes ikke, at den involverede alle de evner og alle de teknikker, vi mente, vi kunne byde på. Jeg var ærligt talt temmelig rystet over, at de forkastede mit manuskript, eller min synopsis der. Men da jeg var kommet over det, så synes jeg, det er fantastisk fint, at der er nogle mennesker, der føler sig så ansvarlige for det, de skal lave, at de går så vidt. Og jeg respekterer de mennesker, jeg respekterer sådan en dom, også selvom den er negativ, fordi det er de mennesker, som skal arbejde med de næste år. Og det er de eneste, som, hvis dom jeg virkelig kan tage alvorligt, altså de mennesker er det værd at få kritik fra. Så på den måde var det vældig godt, og det er også blevet en meget, meget bedre historie ud af det. Uha. Men for at gøre en lang historie kort, så fik jeg altså skrevet manuskriptet, og så gik vi i gang med at lave en storyboard. Vi har ikke noget dansk ord for det, desværre. Men det betyder altså et slags manuskript, hvor man har tegnet hver enkelt klip som en skitse. Man tegner hver eneste klip hele vejen igennem. Jeg tror, vi har noget, der ligner 2.000 tegninger her, eller måske 1.500 tegninger i det her. Der går 4 måneder fra den første optagelse til den sidste. Så vi er nødt til at have disse tegninger for at huske det hele. Ingen mennesker kan have 2.000 scener i hovedet. Fløj værelset nu til højre, eller fløj til venstre, i skud nummer 171. Der kommer hele massakren på Goblos, hvor Barry Slisks destroyer dræber alle disse gobler. Og der kan man altså se, det fylder den ene side efter den anden, hvor hver enkelt tegning i slaget er tegnet ind. Forløbet er det ikke begyndt endnu. Forløbet er det kun raketterne, der er på vej op, og de stakkels gobler, der flokkes nede på bunden. Og der kommer så den første raketaffyring. Idéskitser frem på modeller og også grundprincipper i bevægelser og modelfunktioner. Og så har tingene så ændret sig en hel del, fordi i løbet af sidste år, må det have været, tog jeg og Tanja til BBC på invitation fra Visual Effects i BBC og så, hvordan de lavede science fiction. Og det var sådan set for at samle erfaringer og eventuelt tage noget med hjem derfra. Og det vi så fik med hjem, det var, at vi fik et arrangement med herr Pearson, som står ved siden af mig. Og ham fik vi så over. Og med hans erfaring inden for området, plus vores eget talent, eller hvad vi har, er det så lykkedes os at få stavlet tingene sammen. Bill har arbejdet til dels på basis af nogle af mine skitser, men han har
lige så meget været designer på nogle ting, og så skabt ting helt fra bunden af. Hvad er problemet? Hvad er det? Prøv at finde ud af, Søren. Når vi skal prøve at se, hvor højt vi skal have løftet det her skib for at få den her vogn ind under. Det skal ikke ved det er, at det er ikke sådan en fin ekspert, der kan alle teorierne, eller sådan kan... det er ikke sådan noget med fine tegninger og skitser. Jeg tror aldrig, jeg har set Bill lave en tegning. Det handler om, det er, at man har en eller anden ting, som har for eksempel en meget glat overflade. Den ser ikke rigtig ud. Der skal ske et eller andet. Den skal males for det første, og så skal den grumses til. Og så skal der måske sættes små bitte møtrikker på hen langs en linje, og så skal der limes en eller anden debedut, man har fra et, det kan være hvad som helst, fra et gammelt ur, man har skilt ad, eller noget gammelt legetøj, eller noget billigt plastikravelse, man har købt i en legetøjsforretning. Det maler man på den rigtige måde og klister på. Og så i løbet af nogle dage, så kommer man ind, og så ser man rumskibet, eller hvad det nu kan være, ikke? Og så siger man, wow, ikke? For nu ligner det. Og nu er det... Nu kan man holde ud og se på det. Og først og fremmest... Man kan tåle at gå tæt på det. Og inde i Barry Slicks base så der sådan ud i marts 1983. 4 måneder senere ser der sådan ud. 4 måneders arbejde med bitte små detaljer. Men de skal være der alle sammen. Ellers vil kameraet straks afsløre, at basehallen kun er en model. 1,5 meter høj og 3 meter bred. Jeg fik 600 breve fra drenge, der gerne ville spille birger. Og det var lidt svært, fordi jeg havde ikke andet end... Altså 600 ret små billeder, de var tit ret små, og 600 breve og sådan. Men alligevel synes jeg, at man kunne mærke mange ting på de breve, så jeg synes, jeg kunne sortere fra. Og så når jeg ned på, i første omgang ned på 50, og så senere ned på 12. Og de 12 drenge der bad vi om at komme herud i TV-byen, hvor vi så lavede en slags prøvefilmning. Nu var det ikke film, det var video. Og der fandt vi altså Lars. Han var blandt de 12. Vi kan prøve at se noget af det bånd, vi lavede dengang. Det er jo temmelig længe siden efterhånden. Kan vi se, om det er det rigtige sted? Nej, det er en af de foregående. Der er ham, der kommer lige før Lars. Nu skal vi se, om vi kan se, hvordan vi oplevede Lars første gang. Der er han. Du må aldrig kigge på mig. På det tidspunkt vidste jeg ikke, at han havde været med i Gummitarzan, for det havde han faktisk. Han havde været med som det, man kalder stand-in for hovedpersonen i Gummitarzan. Men det anede jeg ikke. Han havde godt nok skrevet det i brevet, men jeg havde ikke lagt mærke til det. Ja, det der var forskellen på Lars og de andre, når Lars fik besked på at se et eller andet sted hen og sige, der er et rumskib derude, uden for vinduet, så tror man virkelig på det, for han har sådan en fantastisk god blikretning. Og så er der det, at man tydeligt kan mærke på ham, at han kan tage imod besked, mens han spiller. Man kan tale til ham, uden at han kigger op. Det er mig, der står med kameraet og råber samtidig. Man kan sige noget til ham, uden at han kigger op på mig hele tiden. Og han følger, hvad jeg siger til ham, han skal gøre. Så opgiver du. Der er ikke noget at gøre. Du er fanget. Du læner tilbage. Jeg ved da kun godt. Nu er der allerede 3 ting, jeg gerne vil vide. Så hvem var det, der talte? Der var slet ingen tvivl. Altså det, jeg tror kun, vi talte om det i 10 minutter. Bagefter så var vi enige om, at det måtte være Lars her, vi skulle bruge. Da vi fandt Lars, som skulle spille birger, der havde vi for længst tegnet det værelse, han skulle bo i og flyve i. Alle værelsets mål var lagt ind i en datamaskine, så maskinen selv kunne tegne værelset, som det ville se ud fra alle mulige forskellige vinkler. Det kunne hjælpe os på mange måder. Her skal vi for eksempel finde ud af, om vi kan undgå at bygge tag på værelset.
Hvis vi ikke kan se det øverste af taget på denne tegning, så behøver vi ikke bygge det. Vi sparer penge og arbejdstimer, og det vil blive meget nemmere at få lys ned i værelset ovenfra. EDB-operatøren Preben kan tage den færdige tegning ud af maskinen, og Hans, som er scenograf, han kan med det samme se, at vi ikke behøver det tag. Så kan man altså umiddelbart sammenligne modellen og planen og værelset set med 62 graders vandret billedvinkel. 2 meter opover ligger Carstens kamera, og han sigter 1 meter ind i rummet. Så dropper jeg loftet, altså det, der er det traditionelle tag, og sætter et loft ind i stedet for. Og så kan jeg nemlig bruge det lysloft, der ligger herinde, til at sætte lys direkte ned. Ja. Og dermed sparer jeg altså også noget for lysmesteren. Men Hans tager sig ikke alene af dekorationen. Han skal også sørge for robotterne. Det er Søren, der har tegnet robotterne, men hvordan skal de egentlig konstrueres? Vi har besluttet, at der skal være levende mennesker indeni. Og vi har fundet 7 statister, som alle sammen er 1 meter og 76 høje. Men hvordan skal panseret laves? Vi må have fat i Niels igen, modelsnedgøren. Der er nogle problemer omkring bevægelse, armene, skulderen osv. Ansigtsmasken. Mm-hmm. Og jeg har lavet nogle tegninger, forsøg med, hvordan man kan komme omkring hjørner med tingene. Ja. Set fra ryggen og lårmusklen og benet og gummimanchetter osv. Ja. Ja. Kan vi bruge den her mannequin til noget som helst, eller skal vi hvilken vej? Skal vi gå rent teknisk, støbteknisk? Ja, hvad så? Det kommer an på, hvad størrelse Søren han godkender. Hvis han vil godkende, at vi kan lave det over en standardmand på 1,76, så kan vi bygge det tingene op på det der. Ja. Tage arme og ben af ham. Altså... Og så modellere musklerne udenpå. Oven på denne her? Ja. Godt. Oven på armene. Fint. Og oven på kroppen og, ja. Og bukserne. Ja, ja. Og så lave en ting ad gangen og tage en gipsafstøbning. Da vi skulle finde pigen Iris, så gjorde vi det på den måde, at vi fik ekstrabladet til at hjælpe os på den måde, at de skrev en artikel om det, og så inviterede de alle piger, der ville være med, eller kunne have lyst til at være med, til en slags prøvefilmning ude i TV-byen. Og der kom kun, jeg tror, 75 eller sådan noget, men det var også mere end nok. Vi havde kun 3 timer til vores rådighed. Og blandt de 70 der, eller hvor mange det nu var, der var Shani Mortensen, en af dem, det er altså hende, der kom til at spille Iris, og det... Men vi optog det på video, så vi havde jo altid mulighed for at... Altså det, jeg var ude efter, det var en smuk pige. Jeg var ikke helt klar over, hvordan hun skulle se ud. Jeg vidste, hvor gammel hun skulle være. Jeg vidste også nogenlunde, hvor høj hun skulle være. Men hun skulle have en eller anden form for skønhed, men på en lidt fremmedartet måde. På sådan en, hvad skal man sige, en lidt eksotisk måde, så man måske kunne forestille sig, at hun kunne stamme fra en fremmed planet. Det var ikke sådan en typisk dansk pige, jeg var ude efter. Og allerede da Shani var ude i forhallen i venteværelset der hørte vi rygter om, der kom folk ind og sagde, at der var en helt speciel pige derude. Tak. Altså, kommer noget sjovt om lidt, hvor hun skal lade som om, hun hælder fra den ene flaske til den anden. Og jeg spørger hende om noget. Men hun bliver ved med at hælde alligevel. Jeg er 1,55 centimeter høj. Altså hun svarer på det spørgsmål uden at kigge på mig. Det er sådan nogle ting, man falder for, fordi det er meget vigtigt, at folk kan være koncentreret om det, de skal lave, selvom der er nogen, der siger noget ved siden af. Jeg var til første kostymeprøver, inden vi startede det her, så fik jeg så først en kjole. Men da den blev syet, så var ingen af os rigtig sådan tilfreds med den. Det passede ikke ind til pigen fra en fremmed planet. Og så har jeg så fået en anden, ikke? Den er meget lækker. Så den er også blevet sød til mig. Det er meget skægt. Jeg synes, det er skægt. Det har jeg aldrig prøvet før. Ja, skal vi ikke gøre sådan? Så kan du godt se. Og der skal ikke ærmere være i, ikke? Nej. Okay. Nej. Ser det ikke mere altså, let ud? Den går med en sådan kort. Så herned eller her. Jo, det kan godt være. Den skal være halvlarm. Mm-hmm. Det kan godt være. Det tror jeg. Hun bliver lidt mere piget, når den ikke er for lang. Det er rigtigt. Ej. Det er rigtigt. Så
Det andet, det bliver meget, meget nemt for voksne. Mm. Det vi snakker om, det er altså med dit, hoved herop, at svinge den ned over her. Og så måske, så er det så et spørgsmål, hvad vi gør med længden, hvis dit ben går herned. Det er så længden der, eller hold lidt højere op, ikke? Ja. Og så prøve at få den så tæt til din, dertil, til din krop her. Ja. Ikke? Så den følger dig meget langt nedad. Og så må vi så løse det her ned, det her problem. Det må Pia og jeg så løse hen ad vejen, ikke? Men det der tror jeg godt, vi kan være enige om, ikke? Ja. At den der, og så følger den meget langt tæt til dig. Det, og så ingen nærmere. Og ingen nærmere. Og ingen nærmere. Ja. Siden sidst, der var jeg oppe og snakke med kostymekoordinatoren. Efter jeg havde målt op på den mannequin, jeg fik udleveret. Og fandt ud af, hvor meget plads de skulle have udenom. Jeg ridser først benene op for standardmennesket der. På den mannequin der, og så lægger jeg et vist antal millimeter til, så der er plads til tøj og hvordan det nu skal hæftes på kroppen, ikke? Så limer jeg tre sammen og skærer det ud i en profil, der passer efter opridset. Og derefter begynder jeg så at bearbejde det. Det er det, jeg er ved at skære af her. Det er bagsiden af låret til robotten. De andre ben er begyndt at have skåret i profil her og givet det en gang overfladebehandling, så at det kan holde til de antal sug, som vi nu skal bruge robotter. Det er så brystpanseret. Så man kan se, at den passer til det almindelige. Hvordan det ser ud. Voldsomt. 3 måneder senere prøver robotterne deres kostymer for første gang. Inderst en sort trikot af et kraftigt stof, og så panserpladerne udenpå, fastgjort med tape og elastikker på kryds og tværs. Til sin tid, når vi kommer i studiet, skal de stakkels mennesker her arbejde 5 dage i træk, lukket inde i hvert sit plastikharnisk. Og de får emhætte slange om knæ og albuer. Men der var også andre ting, der skulle opfindes. Vi skulle finde ud af, hvordan vi overhovedet skulle lave de trækskudder. Men man ved jo alt om, hvordan man laver de der flyveture i rummet, hvordan man laver dem på film. Men vi var ikke interesseret i at lave dem på film på 16 mm. Vi ville meget hellere lave dem på elektronik, hvis det kunne lade sig gøre. Og faktisk blev vi også beordret til at lave dem på elektronik, det vil sige det, man kalder video. På et eller andet tidspunkt. Og så måtte de jo finde ud af, at da den ordre kom, var der nogen, der måtte finde ud af, hvordan vi gjorde det. Og det var vi som et resultat af det, at vi fik det studie, hvor vi har lavet trikoptagelserne. Første dag i trikstudiet. Maj 1983. Destroyeren er blevet færdig i sidste øjeblik. Og her skal vi til at lave det sted i anden del, hvor destroyeren svæver op over værelset. Right. Here we go. Det lille studie her er indrettet specielt til Crash. Her skal vi lave alle de billeder, hvor man ikke kan se mennesker. Alle billeder fra rummet og fra fremmede planeter. Og ude bagved har vi et lille kontrolrum, også stillet op specielt til os. Der er 2 videobåndmaskiner, så vi kan overspille billedet fra den ene maskine til den anden, mens vi hver gang lægger noget nyt ind i billedet ude fra studiet. Stjernehimlen omme bag værelset og destroyeren er allerede optaget. Nu gælder det om at lægge værelset og destroyeren ind oven på stjernerne. Stand by Ampex. Det kan lade sig gøre ved at optage Ampex dem på blå baggrund. Det blå bagtæppe er faktisk det vigtigste i studiet. Teknikken kan tage den blå farve ud af billedet og lægge et andet billede ind der, hvor der var blåt. Og det kan man gøre i flere omgange, lægge flere lag oven på hinanden.
Lad os tage et eksempel. Det skud, vi kalder 10-64, fordi det er skud nummer 64 tak. I tiende del. I det færdige program kom det til at se sådan ud. Først måtte vi lave den del af billedet, som skulle ligge bagest i billedet. En almindelig stjernehimmel, der bevæger sig lidt mod venstre. Det er pilen, betyder her. Og så planeten Pietos her på blå baggrund. Den skulle bevæge sig en anelse til venstre også, men lidt hurtigere end stjernehimmelen. Så gør teknikken det, at den tager det blå ud af det her billede og lægger det forrige billede, det med stjernehimmelen, ind i stedet for. Så er vi nået så langt. Så mangler vi jo værelset og de fire destroyere. Og for at få så meget skarphed på som muligt, så tager vi det ligesom i to omgange. Først værelset og de to forreste destroyere. Og vi lader kameraet køre på dem, så det ser ud som om de flyver mod højre. Og i øvrigt væk fra kameraet. Det er altså modeller på blå baggrund. Det blå forsvinder, og det forrige billede kommer ind i stedet for. Og så inde til sidst, de to bageste destroyere. Også dem kører vi på med kameraet, så det ser ud som om de flyver mod højre. Teknikken fjerner det blå og lægger det forrige billede ind i stedet for. Og så er vi færdige. Vi har skud nummer 1064 klar. Og sådan her så det rigtige billede ud efterhånden, som der kom mere og mere på. Først den rene stjernehimmel. Og så kommer Pietos på. Derefter værelset og de to forreste destroyere. Og til sidst de to bageste destroyere. Og mange måneder senere blev dette billede klippet sammen med andre billeder, og det blev til denne scene fra 10. del. Tilbage i trækstudiet. Birgers værelse er på vej ud i rummet. Men læg mærke til, at det ikke er værelset, der bevæger sig. Det er kameraet. Hvad sker det her? Det var langsommere. Det er held. Det kan jeg også bruge, altså så var det sjovt. Jeg har en lille bispole. Ja, det får lidt hak, ja. Problemet er, at de vertikale bevægelser, de bliver rygvis. Ja. Altså panoreringer er bedre. Ja. Den lille model af værelset sidder på en stang fra gulvet. Der er blot pap på stangen, så den forsvinder i det færdige billede. Kameraet kan skubbes frem og tilbage på skinner. Det hele ser nemt nok ud. Men det tager masser af tid alligevel, for hver kamerabevægelse skal være helt præcis. Bare den mindste rystelse vil se ud som en jordskælv. Og der er 500 af den slags optagelser. Yes. Line it up. Not bad. Yeah. It's got the perspective now. This is by about 20,000 miles. Dertil. Prøv lidt højt. Sam. Yes. Altså med nøglekanter og sådan noget? Nej, det er det samme som før. Det vil sige, vi går klar til en optagelse? Fordi det er jo det samme forrumskamera. Ja. Og jeg er klar. Ja. Vi er klar i kontrolrummet. Hvad siger du, Sam? Nu skal vi have lys i vinduet, Simon. Det skal kun, det er kun det for neden, altså det for, at det kommer ind på næste. Det kan vi sagtens ramme. Godt. Vi er klar. Jo, og hvad skrev du som sidste tællertid?
52-30-53. Og så er vi klar til at optage den store hvide hånd. Den hånd, som pigen Iris har og jo kan bruge i nødsfald. Og hånden lidt mere op, hvis du kan. Som om du er ved at gribe om. Den ryster lidt. Den er for lys. Vi fortsætter og laver den igen. Ja, det er faktisk Tanjas hånd, vi bruger. Kan I klare hullet ved siden af? Nogle måneder senere forbliver øje på netop denne hånd, da den dukker op fra det sorte hul. Værsgo og kør. Skuespillerne mødes for første gang. Manden med det store sorte hår og skæg er Jakob Christensen, som skal spille Barry Slisk. Skægget må af, og håret skal klæbes kraftigt. Mange skuespillere har ikke set hinanden før. Birger og Iris for eksempel. Mon Lars havde forestillet sig, at Iris så sådan ud og omvendt. Det er ret. Det er fordi, jeg synes, der var et meget godt sted i femmeren til ganske kort at illustrere, hvordan det der med lyden skal foregå. Jeg har lavet en lyd allerede nu, eller faktisk for et par måneder siden, ikke? 13 gange 20 minutter cirka. De er lidt vækstende varighed. Og der er musik på, og der er to fortællerstemmer på, hvor den ene er Torben Hundal, og den anden er mig. Og så er der nogle enkelte lydeffekter på, og det er grundlyden. Der skal mange andre lyde på, men det er først i en efterredigeringsfase. Den grundlyd, den vil I få at høre i studiet og i prøvelokalet, for det er en playback-lyd, som vi skal arbejde efter. Altså det er, at de sekvenser, vi skal lave playback, de ligger fast tidsmæssigt. Ja, vi siger ikke replikkerne. Altså vi mimer efter lyden, som i forvejen er optaget på lydbånd, ikke? Og det kan godt være lidt svært, fordi du skal hele tiden skal tale sort. Og sådan, så står man bare og skal sige en hel masse, som egentlig som er rigtig klar over, hvad man skal sige, men jeg tæller altid til 10. Så det er meget godt. Men nogle gange, så skal munden passe til det, der bliver sagt. Som jeg havde Iris i filmen, og Iris siger, at nu skulle vi det, og sådan noget. Så skal jeg kunne sige noget, som passer med min mund, ikke? Hun sagde, at det var hende, der havde stoppet mig. Den hoppede jeg ikke på. Hendes hænder var alt for små. Hun sagde, at hun havde hænder i forskellig størrelse, alt efter hvad hun skulle bruge dem til. Og når man skulle stoppe så stor en idiot som mig, så skulle man bruge en ekstra stor hånd. Det var lige groft nok, synes jeg. Hun sagde undskyld. Hun mente bare, at jeg havde været ved at gøre noget dumt, og derfor måtte hun stoppe mig. Du må aldrig komme nær det sorte hul. Sådan. Carsten, han har indtalt det hele på bånd, inden vi starter. Ellers ville det tage for lang tid, siger han. Og så mimer man, altså sådan delvis mimer og mumler man bare, ikke? Så det ser ud som om, at... Jeg synes ikke, det er særlig svært, fordi jeg har jo hørt båndene en masse gange nu. Eller ikke en masse, men jeg har hørt dem nogle gange, ikke? Og så kan jeg jo huske, hvad der er, der vil komme. Nå, der er for eksempel sted, man skal sige TCA 1200, ikke så? Og så skal man lave nogle armbevægelser og sådan noget. Det er ikke så. Nu er de travlt på flere værksteder på én gang. I make-up'en er det Grete, der spekulerer på, hvordan Barry Slisk skal se ud. Kunne man give ham farvede kontaktlinser på, så han blev endnu mere uhyggelig? Jeg synes, det er meget stærkt. Kan man se ud igennem det hul der? Det kan man godt. Jeg tror altså nok, det er det forkerte øje, jeg har sat det på. Ja. Den er altså slebet på. Nej, det er for meget. Det er helt grotesk, og den løber rundt i øjet, den der. Ja, det... tag den nu igen. Du står så tudet. Ja. Ej, det tror jeg altså er for meget alligevel, hva'? Ej, jeg tror, vi holder os til skallepanden der, ikke? Så bliver det så noget i den her stil. Skulle det kunne stå med luftrykket? Nej, det er første forsøg. Jeg skulle bare vide, om jeg kunne få det af. Du skal selvfølgelig have den hele. Nej. Altså, så tyndt er det. Og det skal lægges oven på hår og hvad skuespillerne ellers har. Nej, den bliver så tyk ud i det her, hvor den skal bære. Ja. Men så skal den, det som vi har snakket om, den skal være tynd ud i kanterne. Ja.
Den skal være... Så man ikke kan se, den er sat på. Hvordan har du tænkt på at lave overgangen med? Her kan man jo tydeligt se, at her går nakken til, og så begynder huden, ikke? Jamen, hvordan har du tænkt at lave overgangen? Jeg havde tænkt mig at køre det her helt herned. Helt ned til øjenbrynet? Helt ned til øjenbrynet. Og der snakkede vi om, at jeg godt måtte sætte nogle ekstra øjenbryn på, så den bliver gjort fast og så man kan skjule det der, og så måske lade de øjenbrynene mødes på midten, så det bliver sådan lidt gorilla-agtigt. Ja. Det kunne man nemlig godt gøre. Jamen også for at få balancepunkten i det, for så er det jo næsten ikke til at gøre. Men det her, det tror jeg på. August 1983. Endelig er vi i gang med selve studieoptagelserne efter 2 års forberedelse. Jakob får sin skalpande på. I dag skal det vise sig, om Barry Slisk ser rigtig ud. Men der er også mange andre ting, der vil vise sig. Virker alt den nye teknik, vi skal bruge? Den kunne vi også lave. Skal vi tage den sådan? Du sveder allerede. Hvad siger du? Jeg siger, du sveder allerede. Jeg kan allerede ikke høre jer. Det var din egen idé. Ja. Du kommer sikkert til at syge til mig. Ej. Kun sådan de finere nuancer, ikke? Og så er det, når du roder med den samtidig, så er det helt umuligt. Ja. Stiv gangart, hvad vi skal have, ikke? Men det er, altså, det er lidt vanskeligt ved det, at det sidder så tilpas tæt på kroppens bevægelige dele, at det er ikke lige let at gå, men altså, vi har jo den karakteristiske gangart der, ikke? Så... Frank Kæler. Teknikken er klar til prøve herinde i studie 1. Der er blåt overalt i studiet. Gulvet er malet blåt, og der er blåt bagtæppe i 4 meters højde. Alt det, som ikke skal med det færdige billede, er malet blåt. Og henne i hjørnet i studiet står modellen. Modellen er hallen i Barry Slisks rumbase. Nu skal det vise sig, om vi kan få det til at se ud, som om robotter og mennesker går rundt inde i den her model. Om det virkelig virker som en hal på størrelse med KB-hallen. Søren og Bill arbejder med at få rumskibene til at køre rundt i hallen på den rigtige måde. Like a person looking.
flot. It's nice. Yep. Bill, you don't do, you won't do that. Bill, honestly. I'm up here. Just watch a bit less. It's a couple of lines. Ready? Okay. Nu er skuespillere og robotter kommet i studiet. Det er første gang, vi skal prøve denne scene med kamera på. Klip og klip tilbage til Ib. Du undersøger værelse. Og lidt længere frem mod hjørnet. Og du går ind der, forskrækket ind, ja. Og langsomt hen mod standeren. Ja. Og der går porten i. Og I er klar. De andre robotter. Værsgo. Lige linjer over mod værelset, som I undersøger. 14 og 15 holder sig klar til at gå ind ad døren. Og du jumper ud af vinduet og bag om værelset. Og Ib sender de fire andre den anden vej. Husk det, Ib. Det er meget vigtigt. Du sender dem bagom. Og så stiller du dig op og venter. Og Lars, tilbage mod ham. Tilbage. Baglæns frem om hjørnet, Lars. Nå, det skal han ikke vente på. Han skal vente på musikken. For der på den tone skulle han være ramt. Og så samles I alle sammen foran værelse med de to børn. Alle robotter samles foran værelse med de to børn. I skal være velkomne, begge to, og ordentligt velkomne. Og så giver jeg slip og træder et skridt tilbage. Værsgo, kør bare kvartommen videre. Pas på, nu skal I ind på geled. Der. Ej, nu fik I ikke replikken med. Giv os lige 5 sekunder mere. Bent. Giv os lige 10 sekunder længere tilbage. Altså, han siger ind på geled. Og så ind på geled. Ikke? Ja, du står allerede inde. Jeg sagde til hende, at jeg måtte have færdigt det bedre. Ja, stop. Tak. Det lader til, at I har glemt meget, så vi skal have den et par gange forfra, indtil den er sidder der igen, ikke? Men det passer udmærket med, at vi sikkert også har nogle tekniske problemer, vi kan justere undervejs. Så jeg må bede jer gå tilbage til startpositionerne. Det bliver lidt anstrengende, det her. Ja, ja. Jeg har ikke nogen fornemmelse af, om det er i orden. Nå. Det har jeg ikke, og jeg har Søren af CB, jeg ved, at han VC er heller ikke klar med sit. Vi skulle have været i gang med optagelserne nu, men der er problemer. Nerverne er på højkant, tonen bliver barsk. Hvem er det, vi venter på? Så giver vi bare en pause nu. Jeg mener, at BC har sagt, at det er i orden, sådan set. Er BC klar? Ja. Så det er altså ikke på den måde. Det sagde jeg også til dig, om det var, når du sagde teknik om familie, det kunne jeg sige, Birke. Ja. Godt. Jeg tror ikke, vi har brug for så meget. Vi har mere brug for. Så siger vi til kvart over. Ja. Klokken er nu 20 minutter i to. Kvart over to skal vi have en færdigmelding fra, eller hvad vi nu får af melding, klokken kvart over to. Om det er i orden, så vi kan optage. Og det gælder så DKA og TPA. Godt. Var der flere problemer med DKA siden? Der var noget uklarhed om, hvad det var, vi skulle foretage os. Jamen, vi har jo ikke ændret på produktionsplanen. Den holder. Godt. Kvart over to her igen. Det der nok er meget, meget slemt ved at være herude, som man ikke tror. Det er nok ventetiden på, man skal op og så nu er det altså ens tur. Det er enormt irriterende. Meget irriterende, for man sidder hele tiden, og man er klar til at gå ind, men det skal laves om og om igen, og med de andre, som måske er inde, ikke?
Og så kommer man selv ind, så skal det også anstrengende at skulle lave det om igen. Så tænker man også selv, at man sidder og venter, og tænker, det er alligevel meget lækkert, at man ikke laver noget. Men det, jeg har prøvet at sidde og vente et par timer. Det er ikke spurgt skægt, det er det altså ikke. Det bliver man meget bedre over. Jeg har kun haft det her, det er vist den anden pause, jeg har haft, mens vi er optaget. At vi har kun været her i 4 dage nu, eller det er 4 dage. Altså, okay, så er der nogle mindre, sådan noget på 5 minutter og sådan noget, ikke? Det er i hvert fald den længste, jeg har haft. Da I så mig første gang, der skæg, men jeg vidste godt, at det var en betingelse for at spille rollen, at jeg lod mig rave bar. Og det gjorde jeg så, og det har været meget rart her i sommervarmen. Til gengæld er det ret anstrengende med den her, eller var det i hvert fald i starten, fordi min hud, den slog ud her af nogle af de ting, der blev puttet på. Der er så meget mærkeligt i sådan noget kosmetik. Men nu har vi fået det nogenlunde under kontrol med en salve, og så har jeg en pause i optagelserne på nogle dage, så det er lettere. Men det kan godt være hårdt at have på, navnlig når man er inde i studiet, fordi der er så mange lamper, og de står jo og varmer, så hele salen koger ud på eftermiddagen. Og denne her, den, når man trykker på den sidst på eftermiddagen, så lyder det ligesom, når man dykker i svømmehallen. Skvulper inde i den af sved. Og så, stikken er jo hvid. Tom, den må jo lige spredes eller tage, ja. Altså en almindelig gummibund. Findes også i sort, ja. Nå, men det er fordi, jeg ved, hvor der er nogle elastikker nede på værkstedet. Nå. Sådan nogle flotte nogle, som er tykke nok til at holde det, ikke? Men de er hvide. Jamen, jeg tænkte bare røde elastikker. Almindelig kontor. Ja. Ved du, hvor jeg skaffer sådan nogle? De er hvide, jeg kan da godt med. Når vi går rundt i studiet og spiller og peger og gør ved, så er der ingenting i studiet. Der er alt, hvad I ser på skærmen, det er lagt ind i billedet. Teknisk, altså det vil sige, at vi går bare rundt i et bart studie og peger ting ud og demonstrerer. Og det I ser, det er altså de ting, de bliver skubbet ind i billedet via et andet kamera. Og det, ja, det er sådan set ikke så besværligt, hvis bare man kan huske, hvor tingene er, dem der ikke er der. Men man oplever ikke, hvordan det kommer til at se ud på nogen måde, mens man går og laver det. At spille sammen med børnene, det går sådan set meget fint, fordi der er også det ved det, at der er faktisk utrolig lidt samspil, når man laver sådan en ting som denne her, fordi vi tit, når jeg står og snakker med Lars, som spiller Birger i det der, så står han og kigger den vej, og jeg står og kigger den vej, men i virkeligheden snakker vi sammen. Til andre tider, så er der en plade imellem os, men vi skal lade som om, at jeg snakker til ham, og han sigter på mig og sådan noget. Så direkte samspil oplever man for så vidt ikke så meget af. Det er mere agerende ud i det blå, havde Nasser. Hvornår skal du på igen, Sulte? Hvornår skal jeg på? En halv time eller sådan noget. Nå, okay, men det må du have en af dig. Vi har stillet til at snakke med dig. Det var så lidt. Pludselig er problemerne klaret. Vi er klar til optagelse. Birger er landet på basen for første gang. Nu er det klar. Starter du på? Nej, det gør du. Det gør jeg. Har de sagt? Ja. Klar. Til vi bånd start. Det kører nu. Og bånd kører. Når TCR blinker, så kører den. Kvart som start. Og værsgo, destroyer. Værsgo, destroyer. Rangering. Værsgo. Og klar 2. Og 1, du skal til standard. Okay. Klar 1. Lyder destroyeren i baggrunden. Og nærbilledet. Og så overhent robotten. Klar 2. Klar og til Søren klar til at lukke porten. Og klar 1. Og klar 2 igen. Og
værsgo, luk port. Og ikke du skulle have. Og vi kvæler ved porten, der lukker der. Og nærbilledet af drengen i vinduet. Nej. Og klar over at hente de andre robotter. Totalt. Denne gang, så vi ikke risikerer, at de skøjter hen over gulvet. Og klar til. Og klar til nærbilledet af bjerget i vinduet. Kamera 2 over, find ham med bladet. Ja, ham der. Halvtotalt. Ham fører du halvtotalt. Klip. Over til døren. Så etteren klar til, der hvor han springer ud af vinduet, kamera 1. Men vi tager springet i toren. Og totalt bliver på toren. Klip 1. Og så ud i totalt, kamera 2. Og ud mod venstre, du får ham der. Ja. Og så venter vi ind, og så næsten og skal det her klip til 4, ja. Og han støder sammen. Det kunne altså lade sig gøre. Det hele virker nogenlunde. Men det tog os 4 timer at få de 3 minutter i kassen. Vi skal op på et helt andet tempo, hvis vi nogensinde skal blive færdige. Det ved vi alle sammen. Men vi ved også, at der er ting her i livet, der er vigtigere end tv. For eksempel, når man bliver 14 år midt i det hele. Det er Lars' fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave på, som han har ønsket sig i år. Med dejlig chokolade og kager til. Er du klar? Jeg vil også nok sige, at der har været en entusiasme over det her, der har mindet mig om de første år, jeg var herinde, hvor alle sådan var, hvad skal man sige, mere. Der var ikke så store faggrænser dengang. Alle lavede lidt af hvert. I dag er det jo sådan, at som kameramand kører man mest kamera, og som lydmand laver man mest lyd. Men på den her produktion har vi det været et virvar af hjælpende hænder for at få produktionen igennem.